Kraft helvede er det godt. Men man dør sgu i hvert fald derned. Døde du? Nej, jeg er tæt på. Kraft helvede, Mads. Det er mig, ja. Hvorfor sætter du nogen her? Det er her, hvor vi skal hoppe ned i vandet, når vi når helt vejen dertil. Jamen så ved den tid, der kan vi jo godt bare sætte planker der. Det skal også I må være godt, plads til hallo, I må godt skrive, hvis I gerne vil have Brian fra Danmark med i videoen. held og lykke. Hvad med Gex? Mm. Han har jo stoppet mig på min anden kanal. Hvad med lige at få den planke dernede? Nej, kraft helvede. Jeg har ikke nok planker til den næste. Er der nogen, der har en plank mere? Kig i kisten. Har du noget mere der? Ja, jeg har sat noget i. Det er altså kun dirty godt. Så har du taget det i kisten. Nej, jeg har ikke taget noget i kisten. Nå. Kraft helvede, nu er der noget mørkt. Hvem har lavet en dør, ikke? Jeg laver en dør. Ja. Så laver jeg bare 2 døre. Hold du kæft. Det har jeg gjort. Din fucker det. Og du fucker det. Ja, hvad fuck, hvad var det, jeg skulle til at lave? Vi skal også have en furnace, ikke? Har du cobblestone? Jo, hvis jeg laver en furnace. Jeg skal også have et sværd. Og en axe. Det laver jeg lige til dig så. Ja. En svær en øks. Nå, ja. Der er der en. Tak. Så er det furnace. Og så brænder jeg også lige det der ting til kul. Ja. Det der lukker mange saplings derude. Så ikke bare lige stoppe om 1 minut. Fordi jeg er bange for, hvor lang tid vi har uploadet eller filmet. Jo. Men så skal du ikke til at uploade, så laver vi bare en anden episode bagefter, ikke? Jo. Jeg overgår ikke til at vente til at uploade den igen. Ja. 2 kul! Det er flot, hva'? Ja, her. Hvad er det der? Nu er jeg nogle fakler. Jeg har. Mm? Hvorfor skulle det være held og lykke, hvis jeg kunne få Brian fra Danmark med? Jeg er jo lidt mere populær end ham. Hvad? Jeg er mere populær end ham. Ja. Kraft helvede. Hallo, det siger bare, at det stopper nu. Anden episode. Nej, men lige, jeg skal lige blære mig med noget. Kraft helvede, Mads. Hvor fanden er du henne? For helvede, Der er en Mads. creeper. Var der en creeper? Jepsen. Nå, vi ses, men de er ude af Nej. Jo. Nej. Ses. Prøv at se. Jeg skal lige blære mig med noget. Hvad? Prøv at se her. Mads. Smid det væk. Hvorfor det? Jeg fandt over i byen derovre. Det er ikke en skid. Vel gud. Skal jeg gå over og vise den? Jeg kan også godt vise, hvor jeg fandt kisten. Ja, det kan vi gøre, når du ikke har optaget. Eller lade være. Mads. Hvad er det? Det passer ikke. Du har Jeg ikke fandt også 6 obsidian. Kraft helvede. Men så, Sonny, du kan også se i chatten, der vil stå, hvis jeg havde spawnet noget. Det kan jeg lige... Det kan jeg tjekke bagefter. Ja. Jeg fandt 5 diamanter, og så 4 brød og 6 obsidian derovre. Og så må jeg godt få noget brød, så. Nu har du... Hallo...
Kan du ikke lige smide de der diamantting i chesten? Nå, det er min. Nej. Du må få Iron Spade og den der. Hallo, det er jo snyd. Vi skal deles om de der ting. Nej. Jo. Nej. Mads, det er det der, jeg ikke gider, når vi spiller sammen. Så er det bare egoistisk og alt muligt. Jeg fandt den. Hvad så, det betyder jo lidt, det er dine. Vi skal jo deles om det. Så tager jeg det der. Hvad for noget? Så de 6 obsidian, 2 brød og jernfærd. Ja, men obsidian, det skal vi lave til neder. Det bestemmer jeg, du ikke. Det skal vi da. Vi skal da ikke lave det til noget andet. Vi ses.